Thank you.
Goddag. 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 Lisa. Lisa. Hej. Hvad hedder du? Hvad hedder Hanne? Hej, Hanne. Har du også kæver, Hanne? Ja, det har jeg. Og hun er en af dem, som der kommer og afløber. Ja. Jeg tænkte faktisk, at det er Thomas Heskelund, næstformand, han kommer også. Mm. Begge to. Fint. Så kunne I tænke jer at give et kursus? Nu kan vi godt prøve. Så skaffer jeg en mobil til dig. Ja. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Det er en tilfælde. Vi skal have det, hvor jeg er. Kom der. Ja. Og I, hvordan er jeres venstre? Jamen, jeg tror, altså, der står en helt klok her i morgen. Jeg synes, de kommer godt nok med lidt vand. Det er ikke koldt, det de kommer med. Nej, men vi prøver at høre her. Hvordan er kommet de der tarler helt ud af vand? Det, altså bare det der vand, så gør det måske ikke. Men de kan ikke køre på padder. Ja, det er det. Og jeg tænker, at jeg har givet en vej drik. Op på toilet. Jeg ved, at de har været flot tid til Sankt Supermarked. Jeg ved, om de har lavet med. Ja. Og de er ligget. Vi er alle sammen mere end de ellers gør. Det er sådan også nødvendigt, så får jeg ikke helt andet. Du må bare se, at jeg tror, der står stadig et lille lager der. Jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der er ude med tidlig i morges, eller hvad det er. Så. Men jeg ved bare, at det vand, der det når ikke for gammelt. Bare det vand. Det gør ikke noget, det er bare. Så er han sættet, følger med. Figgy! Han... Jeg kan ikke... Kører du en tur med den der? Jeg kan ikke holde vand, for de har det. Og det skal den op. Der er sikkert et eller andet chefkontor et eller andet sted. Prøv med! Men der var jo... Der er 2, 6, 10. Styrke! Styrke! Styrke!
det er de kampe. Ja, okay. Og det er den, der vi er i gang med. Yes, okay. Og det er så sige, er det så kun 4, der er tilbage? Det er 6 og 7. Ja, okay, det er det sidste, der er 2. Okay, fordi jeg er jo sat til 1, det passer snart også. Cirka en time, to gange, 25 minutter. Det er det, vi havde sådan 20.000 minutter, vi skulle hjemme i Udvjør. Men det går ordentligt, at det er næsten, at thank you.
Vamos.
Thank you.
det ikke for varmt til bare at tage hende? Det er ikke så stille. Jeg tror, at det er nok lidt det samme, det der, det klister sådan. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Vi har samtidig haft nogle, der røg den vej over. Det er endnu værre, for de kan ikke komme igennem. Her bagud. Så stiger hele vejen udenom, for at komme ned og hente dem igen. I hvert fald lidt, når man er tæt på. Thank you.
Selv henter. Har de plejer at have noget ekstra med de der forskellige hold. Skal huske, hvor den er henne. Nå, der er et smuthul derhen. Bare på, at den er fuld. Ja, så er det godt. Ja, slut. Ja. Den står bare lige efter.